Nu skal vi vise, at vi har rettet et gulv op her. Vi startede med at komme ud, hvor kunden selv havde reddet alt ned, det gamle ned. Og det var vi lidt glade for, fordi det var noget værre magtværk. Det er et tidligere sommerhus, det her, man har bygget om. Og så er der blevet tilbygget 3 gange. Der var lidt forskelligt, må vi sige. Vi kiggede lidt og var meget forundret over opbygningen. Men vi startede med at laske på de gamle spær og rette op med vores laser. Og derefter putte sporplader på, som vi kan se herinde. Og så lægge varmefordelingsplader og varmeslanger, og derefter en smule pap for at fjerne gnidningen og eventuelt knirken. Så i morgen så begynder vores dygtige snedkere til at lægge sildebenen, så det bare bliver spidse. Og så skal vi derefter bygge en væg op her, og så forlænge den eksisterende væg hen til, så der bliver et lille rum herinde, eventuelt et kontor, soveværelse og hyggerum, stue, alternativ.